Vi har om alkohol, og det er det mest almindelige rusmiddel. Og så vil jeg gerne starte med at forklare noget om, hvordan det optages og fordeles og udskilles af kroppen. Og alkohol, ja, det er etanol, et lille molekyle, og 90% af det bliver optaget igennem mavesækken, og de resterende 10% gennem tyndtarmen. Herfra bliver det så transporteret til blodbanen, og optagelsen sker hurtigt. Allerede 5% eller 5 minutter efter, at du har indtaget alkoholen, så kan det allerede måles i blodet. Og alkohol, det er opløseligt i både vand og fedt, og det forårsager så, at det ligesom kan gå over de her cellemembraner, da de er lavet af fedt. Men der er også nogle variable, man skal tage i mente af i forhold til, hvor hurtigt fuld man bliver, eller hvor hurtigt indtagelsen af alkohol ligesom påvirker dig. Og en af de variabler, det er for eksempel, hvor meget du vejer, eller om du er mand eller dame, eller hvor meget du har spist i løbet af dagen. Og den maksimale alkoholkoncentration, den nås på omkring mellem 30 og 90 minutter. Og cirka 90% af den mængde alkohol, man indtager, det bliver så omsat gennem leveren, og de resterende 10% bliver udskilt gennem urin, afføring, sved og udåndingsluft. Og det er så også derfor, at lad os sige, at du bliver stoppet af politiet, at de så ligesom kan måle din alkoholprocent igennem, igennem alkometeret, fordi du ligesom puster, og det er din udåndingsluft. Det næste, som vi skal snakke om, det er, hvordan det er, rusmidlerne virker på nervesystemet, og særligt i synapsen. Alkohol det går ind og nedbryder det centrale nervesystemet, CNS, og hæmmer hjernens funktion. Det sker gennem påvirkning af neurontransmitter, der styrer signaler i kroppen og i hjernen. Alkoholforbrug kan markant nedsætte reaktionstiderne og koordinationen. Det påvirker hæmningskontrollen i hjernen, og det kan skabe overtro i selvtillid og nedsat selvvurdering. Højere promilleniveauer fører til problemer med balance og præcis bevægelser, som vi også vil komme ind på senere i forbindelse med et forsøgsspil, vi har arbejdet med. Alkohol forbinder sig til receptorerne, som hedder GABA med nedsænket af. Og det, der så sker, det er, at når de receptorer de bliver aktiveret, så bliver hvilemembranspotentialet gradvist mere negativt. Nervecellen bliver hyperpolariseret, og det begynder at gøre, at nerverne i hjernens evne til at sende signaler vil blive svækket. Det næste, vi vil komme ind på, det er, hvordan påvirker alkohol hjernens forskellige dele. Og det første, vi vil snakke lidt om, det er ligesom, hvordan det påvirker den eller kognitive funktion. Vi vidste ikke lige helt, hvordan man udtalte det. Og det er jo der, hvor hukommelsen er. Og måden, den ligesom at alkohol påvirker den kognitive del af hjernen, det er, at den fungerer lidt ligesom et depressivt middel. Altså alkohol, den bremser hjerneaktiviteten, hvilket reducerer menneskets evne til at tænke klart. Og det er også derfor, hvis man virkelig har været ude og buller igennem, at man måske kan have svært ved at tænke tilbage, hvad der egentlig skete på aftenen. Og den forringelse, den opstår ligesom i hippocampus, og det er området, der er afgørende for indlæring og hukommelse. Yes. Og alkohol, det påvirker også hjernens signalstoffer, som også bliver kaldt transmitterstoffer. Og det er ligesom med til at videregive hjernecellens elektriske impulser. Og alkohol, det øger blandt andet mængden af dopamin i hjernen, hvilket ligesom, det er det, der er med til at gøre os glade. Så når vi øger koncentrationen af indtagelse af alkohol, så bliver vi ligesom også gladere, og det er også med til at skabe en stor afhængighed, som man også ser ude i samfundet, men det kommer vi også mere ind på senere. Det vi vil snakke om nu, det handler om hvorfor og hvordan at visse personer de vil blive afhængige af alkohol. Selve etableringen af en alkoholafhængighed, det er altså et rigtig svært spørgsmål, som mange forskellige biologer har prøvet at give deres svar på gennem tiden. Netop fordi, at hjernen er så kompleks, altså så er der mange forskellige muligheder. Men noget af det, som det er, at man ved, og noget af det, man har testet gennem forskellige forsøg, det er et begreb, der hedder psykisk afhængighed, som er noget, vi vil komme ind på nu. Rusmidler og alkohol, de er altså særligt karakteriseret ved, at det er, at mennesker indtager dem frivilligt, selvom at de oftest er bevidste om de konsekvenser, som det er, at det har på kort og på lang sigt. En psykisk afhængighed, det indebærer, at man har en udtalt trang til at fortsætte sit stofindtag, selv med viden
om de her konsekvenser her. Det vi vil prøve at vise nu, det er et forsøg, en figur fra B.F. Skinner, som der prøver at illustrere, hvordan det er, at dyr og mennesker de søger efter en belønning for at tilfredsstille den her psykiske trang ved deres stofmisbrug. Man kan se her på Skinners boks, at der er en rotte herinde i midten, som det er, at der er blevet sat ind i den her kasse her, uden på forhånd at kende, hvordan at det er, at den skal få mad. Den rotte her, den vil rende rundt ind i kassen, og på et eller andet tidspunkt vil den fabrilsk have fundet en pedal, hvor det er, at den så vil kunne få udløst noget mad. Det som rotten så vil gøre, det er, at den så efter et par gange har kunne lære det her mønster her at kende, og på den måde vil den så selvmedicinere sig selv. Det gør sig også gældende ved mennesker, at det er, at de også vil selvmedicinere sig selv, og det gælder igennem en psykisk trang, altså det er mad, sex, alle de her meget basale behov, som det er, at vi kender som mennesker. Altså også den her tilfredsstillelsestilstand, hvor der vi kommer i efter, at vi har fået den her belønning her, der finder menneskets psykiske tilstand sig i et paradis, der er karakteriseret ved velvære og afslappethed og generelt bare sindsro, og det er egentlig også noget, som det er, at mennesker de altid vil søge efter. Det er meget sådan, at hjernens belønningssystem det fungerer. Rent biologisk er det rigtig svært at forklare en afhængighed af alkohol, netop fordi der er en så stor skillelinje mellem, om man er afhængig eller om man er storforbruger. Vi ser det især i dagligdagen, hvor det er, at unge mennesker de tager ud og drikker fredag og lørdag, og så stadig ikke føler sig afhængige. Og det skyldes, at det er, at der skal være et betydeligt og langvarigt alkoholforbrug, før at det er, at det kan udvikle sig til at være en biokemisk forandring i centralnervesystemet, og derfor så, at der kommer en psykisk afhængighed og et afhængighedssyndrom. I det hele taget er det heller ikke et særligt vanedannende rusmiddel. Det har ikke nogen specifikt. Det har ikke noget specifikt angrebspunkt i belønningssystemet. Og affiniteten mellem alkohol og GABA-receptoren er ganske lille. Selve følsomheden over for alkohol er meget forskellig, og der er nogen, der kan drikke meget, nogen, der kan drikke lidt, nogen, der kan drikke meget og få mange tømmermænd, nogen, der kan drikke meget og få få tømmermænd, der er nogen, der kan drikke ikke så meget og få mange tømmermænd, og der er nogen, der kan drikke meget lidt og få meget få tømmermænd. Men alligevel så bliver der peget på, at der er cirka 3 iagttagelser, som gør, at det er, at man er mest sandsynlig for at udvikle en alkoholafhængighed. De 3 iagttagelser, som der er i forbindelse med afhængighed, som peger på et mønster af, at man er mest sandsynlig for at være afhængig, det er den første, høj tolerance, og at man formår at kan undgå fysisk ubehag. Altså, du kan drikke meget alkohol, uden at kunne få tømmermænd bagefter. Det mener man, at det er, at der vil der så være større sandsynlighed for at udvikle et afhængigt forhold til alkohol. Den anden iagttagelse, der har været, det er i en erhvervsforbindelse, som handler om, at det er personer, der har let adgang til alkohol i løbet af dagligdagen, de vil have en større sandsynlighed for at udvikle en afhængighed. Altså hvis det er, at du arbejder i nattelivsmiljøet, så vil du have en større sandsynlighed for at kunne udvikle et afhængighedsforhold til alkohol. Og det tredje, som der bliver peget på af forskere, det er, at sønner af alkoholiske fædre, de har 3 gange så stor sandsynlighed for at kunne blive afhængige af alkohol i sammenligning med resten af befolkningen. Ja, og der er også nogle fysiologiske ændringer, der selvfølgelig sker her, når man indtager alkohol. Et af dem, det er centralnervesystemet, eller CNS, der ligesom bliver hæmmet, og det fører til en sløret opfattelse og nedsat koordination, og man bliver lidt mere sløset i sine bevægelser, og man har svært ved at kontrollere sin krop på en måde. Så kommer der også forøget blodgennemstrømning og udvidet blodkar, og det gør, at man kan blive rød i hovedet og sådan noget, da der kommer ekstra meget blod her rundt. Og det sidste er der også forhøjet blodtryk og en øget risiko for hjertekarsygdomme og langvarigt overdrevet forbrug osv. Så er der selvfølgelig også nogle korttids- og nogle langtidseffekter for alkoholforbrugerne, hvilket også handler om det samme, jeg har været igennem. Nogle af korttidseffekterne, det er også det reducerede koncentrationsevne, påvirket balanceevne, hvilket jeg vil komme ind på bagefter i forhold til et forsøg, vi lavede. Også dårlig korttidsudkommelse, det vil sige, at du har svært ved at huske, hvor du lige har været henne. Også dagen efter, hvad du har lavet osv., man ikke glemmer det. Og så er der også nedsat evne til indlæring, så man er altså ikke lige så kognitiv effektiv, man siger, man er ikke lige så effektiv med hjernen. Så vi lavede det her balanceforsøg, hvor vi fik sådan nogle her briller på, og lidt gjorde, der simulerede, kan man sige, forskellige promiller, alt efter hvor meget man drukkede.
Og det vil altså, at vi skulle ligesom tjekke, alkohols effekt på vores balance. Og det gjorde vi altså ved at gå 10 meter, måle op, og så lagde vi et stykke tape, og så tog vi de forskellige briller på, og gik ligesom og talte, hvor mange fejl vi lavede, og hvor hurtigt vi kunne gøre det. Og så tog vi selvfølgelig også lige så starte med, vi var 3 personer, der gik 3 gange alt i alt. Så i starten, så gik vi uden nogen promille, bare lige for at se, hvordan man gør det uden det. Men resultaterne kommer bagefter. Så ja, hvis vi bare lige skifter, så har vi resultaterne her. Vi har først, da der var ingen promille, der skete der ingen fejl, og ikke nogen fejl, og vi kunne gennemføre de her 10 meter på 6,2 sekunder i gennemsnit. Så 0,4 til 0,6, hvilket svarer til, at man har fået en lille smule drik, så lavede vi 1,9 fejl i gennemsnit, og vores hastighed steg faktisk til 10,2 sekunder. Så det gik altså ekstra langsomt, så for at den ikke går ud her. Så havde vi 0,8 til 1,5, så promillen stiger altså. Så går vi helt op til 6,8 fejl, så her sker der altså en massiv ændring i hvor sløset man bliver i sin gang, og hvor god balancen er. Og hastigheden stiger til 10,9 sekunder, så vi kan gøre det næsten lige så hurtigt, men med mange flere fejl. Og det sidste, så ved 2,6 til 3,5 promille, der falder den altså til 4,8 fejl, men det var fordi, der var en fejlkilde, og vi begyndte at gøre forsøget på en anden måde. Fordi før kiggede lige ud, hvor her der kiggede vi ned i jorden, og var mere fokuseret på ikke at falde ud. Og vi gjorde det på 11 sekunder. Så på den måde kan man i hvert fald tydeligt se, at når man ikke har nogen promille, så kan man jo nemt gå de her 10 meter, og når først man får en promille, så begynder man at lave betydeligt flere fejl, og slingre lidt, kan man sige, i sin gang. Så er der selvfølgelig også langtidseffekter ved alkohol, hvis du fx som Toge nævnte tidligere blev alkoholiker og havde et enormt forbrug igennem en længere periode. Det kan fx være leverskader, fordi leveren jo, som Gustavo sagde, var det 90%, den skulle bearbejde. Så på den måde, så kunne det ske med skader der sker hjerneskader, som jeg nævnte før, med alt det, der sker. Det kan også permanent skade. Der kommer selvfølgelig bare en afhængighed generelt, hvilket jo er skadeligt. Og så er der skade på hjerte, kredsløb, så videre, og ja, som jeg sagde før, så var der en forhøjet risiko for hjertekarsygdomme og en masse andre former for sygdomme.